Jorden er opdelt i forskellige klimabælter. Alle lande ligger i enten et polarklima, tempereret klima, subtropisk klima eller et tropisk klima. Et polarklima findes på Nord- og Sydpolen, hvilket er det koldeste klima, som også har evig sne. Tempereret klima, som Danmark ligger i, har vintre med frostgrader og sne, men gennemsnitstemperaturen er over 10 grader i den varmeste måned. Subtropisk klima har lange varme somre, hvor om vinteren er gennemsnitstemperaturen over 5 grader i Europa. Tropisk klima ligger tæt ved ækvator, og der er varmt året rundt. Den koldeste måned er over 15 grader. Denne film omhandler polarklimaet. Polarklima findes som sagt på Nord- og Sydpolen. Disse steder er de koldeste steder på jorden. Det er på grund af den lange afstand til ækvator. Definitionen på polarklima er, at årets middeltemperatur er under 0 grader. Dyrelivet er lidt begrænset, da der er mange dyrearter, der ikke kan overleve dette klima. Det er begrænset til nogle få typer dyr, som blandt andet pattedyr, fugle og fisk. Der er ikke så meget nedbør i det polare klima, og derfor er der heller ikke noget overvældende planteliv, da de ikke kan overleve dette klima.